Verden er vild, alting er skørt, Bibelens ti bud bliver slet ikke hørt. Det som vi mangler er selveste bud nummer 11, og det bud har jeg fundet på, og det lyder i korthed som så. Kys hinanden, kærligt og blidt på panden. Kys er jo tegn på fordragelighed, din behagelighed og min svagelighed. Altså kys hinanden, for det vil ære fanden. Men englene jubler og guderne ler, hvis vi kysser hinanden lidt mere. Prøv nu at se, hvad der vil ske, hvis man går ind på min fikse idé. Første eksempel skal være to skinlige herrer, som kampberedt står og marcheret, men så pludselig bliver der kommanderet. Kys hinanden, bare gå lige på manden, så går det frem gennem pigtråd og hegn mod en skinlig kaptajn, som siger kom så min egen. Og så op på skansen og kys dem helt fra sansen. Når de har kysset de første gelind, bryder fjenden sammen og tryller om fred. Flere og flere kører i bil, men i trafikken ser man aldrig et smil. Der skal man bare fornærme og helst krølle skærme. Men hvis I vil følge mit bud, så rul ned og stik hovederne ud. Kys hinanden, spar jeres stygge banden. Ham der kører rundt i en gammel Chevrolet og med mur og kasket, han kan også have ret. Og så fremt i en Opel kører lidt mindre Nobel og torpederer dig midt i et kryds. Så stig ud og giv manden et kys. Med dette bud mener jeg selv, verden bliver hyggelig og ideel. Vi skal lanceres med ynde, lad os her begynde, for det er en mægtig idé. Og vi starter, når jeg siger tre, en, to, tre, og så kys hinanden. Kys nu ham, husk tyrannen, og når de nu kommer hjem til dem selv, husk så på min appel, den er højaktuel, tag og kys. Stiger barometerstanden, og barometerstanden.